Østerbro Svømmeklub, Mads Drexler. På bane nummer 2 fra Aalborg Svømmeklub, Sebastian Eliassen. På bane nummer 3 fra Hørsholm Svømmeforening, Magnus Tulberg. På bane nummer 4 fra Simklubben Poseidon, Lavente Nagy. Og på bane nummer 5 fra Vestbrøndby, Magnus Rasmussen. På bane nummer 6 fra Sigma Svøm Birkerød, Tobias Rosengård. På bane nummer 7 fra Svømmeteam Odense, Oliver Pihl Langsted. Og på bane nummer 8, som repræsenterer det færøske landshold, Bartel Erlingsson Eidesgaard. Så har vi altså fået B-finalen skudt i gang. Lad os se, hvad drengene kan her. Vi har altså juniorsvømmer liggende på bane nummer 2. Det er Sebastian Eliassen, svømmede altså under kravtiden på 200 bryst i går til de europæiske juniormesterskaber. Lad os se her i denne her finale, der er det altså vores ven fra Sverige, der har kvalificeret sig hurtigst. Men heatvinder, det bliver altså Magnus Rasmussen i 29.20. Flot tid af Magnus. Så skal vi have præsenteret svømmerne til A-finalen her på